Prøv lige at se her, hvad jeg har fundet. En kæmpe mistelten. Jeg er oppe i bjergene oppe i Provence, og de er overalt på træerne. I gamle dage så brugte druiderne, især bærene, til alle mulige forskellige former for helbredende virkninger. De har også masser af vitaminer, men det, som der var nok den største virkning, er den her fedtede masse, som er inde omkring kernen. Det er også den fedtede masse, som gør, at fuglene, når de skider kernerne ud efter at have spist frugten, at kernerne sætter sig fast på træer. Det er en snylteplante. Det er også den her fedtede masse, man så kunne massere ind på de angrebne områder, hvis man var syg af et eller andet. Og nogle af de urter, som at man brugte meget, dem har vi faktisk også heroppe i bjergene. Jeg står her faktisk ved siden af en mandshøj rosmarin her. Rosmarin har et højt indhold af rosmarinsyre. Den dufter fantastisk, kan jeg love jer for. Rosmarinsyre er fantastisk til ømme led og ømme muskler. Det er sjovt som, at når vi nu har været heroppe i bjergene og blevet fået ømme led og ømme muskler, at det så faktisk er bjerget selv, der giver os det, der kan helbrede os. Du behøver ikke bare at smøre dig ind i det, du kan faktisk bare bruge det på din mad. Så længe du indtager masser af rosmarin, så hjælper det på din led. Rheumatisk lidelse brugte man i gamle dage hernede i Provence meget rosmarinen. Hernede bunddækket i skoven. Hernede er allermest timian. Der er flere forskellige former for timian her i skoven. Det her det er bare en almindelig timian, jeg har fået fat i, men der er også citrontimian og alle mulige andre former for timian. Timian er, ligesom i rosmarinen, også bjergets selvforsvar til os mennesker, når vi kommer til skade. For timianen er meget antiseptisk og sårhilende. Så hvis man nu har skvattet på vejen herop, så kunne man tage vores... vores mistelten og masse sammen med timianen, og måske også komme lidt rosmarin i for muskelsmerterne, og så kom det på såret og være sikker på, at det helede godt om. Det er den 25. december, jeg sidder heroppe i Alperne i Provence, og jeg ønsker jer en rigtig glædelig jul. Ja, jeg kan jo ligesom slutte af med at sige, at jeg står faktisk lige under mistelten.